sprintsøn. Men er på traditionel måde, så havde vi jo nok skulle være 5-6 mand om det. Og så er jeg sikker på, at folk var blevet træt, inden vi var færdige. På den her måde, der er ingen, der bliver træt, fordi maskinen gør det træls arbejde. Welcome to Pig Facts. My name is Suzanne, and I'm here today with Torben from Agrofungi. And we will talk about how to make insemination efficient. So how do you do that? First of all, by using a robot for stimulation, and then standardize the routines, and then you need a very good ball contact. But instead of explaining it here in the studio, then we'll go to the farm and then see how we are doing it in real life. Jamen, det fungerer på den måde, at vi tjekker soen, om hun er i brunst. Hun står, inden vi sætter stimulusen på. Så sætter vi stimulusen på, tænder for programmer, og så det første minut, der står den sådan set og masserer. Og når den så har masseret soen i et minut, så har vi fået tørret soen af i mellemtiden, så den er helt ren, så vi ikke får noget skidt med ind i børen. Og så sætter vi kateteret ind og sædposen på, og så passer den ind i sig selv. Jamen ånden, den skal sådan set bare op, og vi skal helst være lidt foran med ånden, så den får stimuleret dem, så de står og er klar, når vi kommer med stimulusen. Når lige så snart den er færdig, så rykker vi den hen til den to, der så står og er klar. Og hvis der så er nogen, så kan det være, at vi kører ånden lidt tilbage. Then you can sum up the key takeaways. Using a robot for stimulating the sow, standardize the routines, and then have a very good ball contact. Thank you very much. Thank you.